Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg står lige op på Sofias værelse, og der er rigtig mange af jer, der har ønsket at se Sofias store værelse, der er på første salen af vores hus. Og det får I lov til nu. Så se med på den her video. Ej, Amalie, det er julemanden. Kom, skal vi over og se, jeg tror julemanden. Jamen, ej, hej julemand. Hallo. Hallo, kom ind julemand. Vil du finde en gave til børnene? Ej, julemand, jeg tror, det er en hundelort. Der er lort. Puh, julemand. Thomas, er du sød og klar den, skat? Jeg kan ikke lide lort. Nå, Sofia, du er ved at rydde op her på det værelse. Hvor er det hyggeligt, og I skal altså ikke tage noget af. Sofia har ikke fået nogen rigtige gardiner op endnu. Det er derfor, hun lige har hængt sådan et, er det et dynbetræk? Ja, faktisk. Hold op, du har ryddet meget op, Sofia. Men det ser fint ud. Der er ved at være styr på det. Og lad os starte med at se, hvad Sofia har hængt op. Lidt blade, og hvad er der i denne her, Sofia? Der er noget snor. Nej, hvor fint. Og så har hun hængt lidt perleplader op, sådan et havtema. Og et S, fordi hun starter med Sofia. Og jeg starter ikke med Sofia, jeg starter med S. Du starter med S, selvfølgelig. Og Malle har faktisk lavet det her maleri, det forestiller Eiffeltårnet. Jeg er lidt misundelig på det maleri. Ja, det var det synd. Men det har Malle altså givet til sin lille søster Sofia. Det er faktisk kunst. Så det afspejler sig nede i vandet. Det var fordi jeg spurgte hende, og så sagde hun, at jeg er ikke god for det. Og Sofia har puttet en masse snefnug i vinduet. Og hun har stadigvæk en masse sten, kan jeg se. Hvad er der mere her på bordet? Så har Sofia et basketballnet her. Hvor hun faktisk en gang imellem elsker at spille basketball, så det faktisk skal høres i hele huset, ikke Sofia? Men det er jeres skyld, det er jer, der har givet mig det. Jeg ved det godt. Du har altid ønsket dig det, så... Hvorfor er det så svært at være med i? Og jeg vil også lige sige, at så har Sofia også nogle drømmefangere, og... Sofia! Det var virkelig tæt på, at du både ramte glasset og mig. Nu må du lige slappe lidt af med den bold. Nå, her kan I se. Nu skal vi lige vise lidt, Sofia. Her kan I se, at der er en sød fan, der har lavet en perleplade. Jeg ved ikke, hvordan hun har lavet sådan en lang perleplade, hvor der står Sanne Ville Family. Men lad os se lidt på de ting, Sofia har. Nå, Sofia, jeg kan se herover. Vil du vise din figur det? Det kan jeg godt. Mm. Ja, der er bare nogle figurer. Ja, der har du. Du siger, hvad det hedder. Nå, Flinksmand. Og så har vi Mika, Jasmine, Morten Mønster og Naja Mønster. Ej, hvad er de fine. Og hvad er det, du har hernede? Ej, har du lavet den duk? Jeg spørger ikke så. Jamen, det var så svært. Ej, hvor er den sød. Det er altså ikke noget ansigt, fordi jeg kan ikke finde noget at lave ansigt. Det er altså kunst. Jeg ved, jeg roser hele dagen for det. Mor, det er hele dagen. Ej, den er også ny. Ja, og den er også ny, mand. Ej, har du lavet dem i dag? Ja, fordi jeg lige har set to film. Og den dukke? Ja, eller den der. Pige? Ja. Ej, hvor er det flot. Jeg kan godt forstå alle de her ting, når Sofia laver så kreativ. Er ja, hun? Den her, den gør altså ikke lige sidde fast. Ej, Sofia, du er nødt til at lave sådan nogle ting til mig jeg også. Jeg har allerede lavet en til dig. En helt hylde med dine fine figurer. Og så har jeg sgu ikke nok lær. Den her er så sød. Og alt det her, Sofia lavet af lær, jeg synes altså virkelig, det er kunst. Jamen, jeg kan ikke få noget at male. Det er det, der og så har du malet det bagefter. Jo, er du sindssygt, det er flot. Okay. Nej, jeg var ikke... også vildt imponeret. Altså, jeg kan ikke rigtig få noget at lave mennesker, så. Det er derfor, den ikke har et ansigt. Det kommer. Ja, det kommer, og hun behøver heller ikke et ansigt. Du kan lave to sorte prikker som øjne. Ligesom du har lavet her nærmest, eller her. Altså, hun er jo, du kan bare lave to prikker som øjne. Jeg tror også ikke, jeg laver ansigt på den. Man behøver vel heller ikke altid lave ansigt. Man kan jo godt fornemme, at det er kunst, og det er en pige, der sidder der og hænger ud over med støvlerne. Det er altså virkelig flot. Nå, så har Sofia, hun har ikke sådan lige forsorteret det hele, kan I godt se. Men hun skal have nogle hylder op, så hendes tøj er lille rode. Mor, den her hylde, ikke også? Ja. Den tænker jeg, fordi jeg skal jo have lidt fjernsyn, ikke? Ja. Den har far jo hentet i dag, når han kommer hjem. Ja. Så den her hylde, han har hængt den op på væggen med fjernsyn, ikke? Ja. Så vil jeg den her hylde enten ved siden af eller over mit det kan jeg godt forstå. Med min figur på. Ja. Ja. Det kan jeg godt forstå. Jeg synes, at der skulle være her med min figur. Ja, det kunne man også. Men jeg tænker, at for det er nok bedre, at du kan nå det selv, når du skal sætte figuren op på væggen. Jamen, mor, det er jo ikke, fordi den bliver så høj, fordi min fjernsyn, det skal ikke så højt op. Nej.
Altså han sagde, at fjernsynet var større end det, jeg har nu, er bedre kvalitet. Okay. Så jeg tænker, han sagde, at det sådan, cirka var sådan her, ikke? Okay. Så tænker jeg bare, at det skal derop til, og så okay. går den jo ned der. Ja. Så kan jeg lige nå op. Jamen, det er så fint. Du har virkelig et stort, hyggeligt værelse. Så er Sofie et skrivebord, og det er faktisk her, hun sidder og laver alle sine fine figurer. Jeg har ikke fået noget rundt. Nej, nej. Men her kan I se, det her, Sofie sidder kreativ. Med ler og papir og maling og ja. Det er her, det foregår alt det kreative, ikke, Sofie? Ja. Og hvad kan vi vise her? Der har du også. Der er bare nogle små ting. Der har du bare nogle små ting, ja. Men du har virkelig mange spændende ting. Det har du altså. Og hernede, hej Pia. Hernede, jeg ved ikke, hvad de laver. Hernede har du en masse skusmalos. Vi er lige ved at se Sofia få ryddet op på sit værelse. Og jeg vil lige høre, om jeg skulle lave toast til jer. Jeg har lige lavet nudler til Nadia. Det bliver bare nem aftensmad. Ej, pas lige på kameraet, skal. Det bliver altså bare nem aftensmad. Og Sofia vil gerne have toast. Hvad siger I, Pia? Det vil vi også. Ja. Så får I toast. Alle tre. Fordi far og Brian, de spiser pizza. Hvad? Hvad? Det er bare løgn. Det er rigtigt. Det er bare løgn. Det er hellere toast end pizza. Ah, men det er fordi, de knokler ud i huset, så de sidder derude lige og spiser noget pizza. Det er jo fair nok. De har knoklet. Er de her på vej hjem? Nej, ikke nu. Men det var ikke så længe, så... Jeg har hvor mange ting vi mørker i kælderen, og vi skal aflevere løgn i morgen. Så hvis I skal så også holde i nat, så skal I jo nok begynde at pakke. Jeg skal ikke, altså, ja. Okay. Malle, hvad med dig? Vil du også bare blive hjemme, så? Nej, hun skal sgu det. Okay. Nå, hvad mangler vi at vise? Prøv at se alle de skusmalos. Den burde du egentlig også pynte med, Sofia. Jamen, det er, jeg ikke har en hylde, så derfor så... Okay. Prøv bare lige den der til nu, eller til videre. Ja, men du er ved at få det rigtig flot. Jeg elsker, dit værelse er så stort, og du har så meget plads. Det kan jeg rigtig godt lide. Det var den der, den var lidt kul. Jeg kan godt lide, at du har så meget plads på dit værelse. Ja, den fik du af mig, gjorde du ikke? I 2019. Hvad skrev jeg til dig? Der skrev du. Kære Sofia, spil denne musik og ønsk dig, og ønsk at tro på mirakler, og dit ønske går i opfyldelse. Kysmor. Nå. Gyllinge 2019. Julen. Nej, der er så 2019. Ja, julen. Nå, julen. 2019. Så prøv at dreje den op, så kan man se den. Ja, når vi er det flot. Jeg synes faktisk, du er en sød en. Så vil du altid tænke på mig, når du spiller den. Hey, så vil du altid tænke på mig og kigge på den. Ej, jeg synes virkelig, det er altid at blive hyggeligt, Sofia. Og ved du hvad? Når du langsomt, så finder man ud af at få ordnet alle de ting. Ej? Men det er dejligt, du har så meget plads. Er det ikke rart? Jo. Også fordi det var lidt lille, det værelse, du havde i Jyllinge. Men Malles værelse er jo så ikke så stort. Nej, ja, det er sgu da mindre. Ja. Jeg vil sige, hun har fået indrettet det godt. Det har hun. Der er en smule plads, og det er bare godt. Hun har virkelig været god til at indrette, ikke? Ja, hvis jeg skulle have det der, der var ingen plads. Nej, du kunne ikke have været derinde med alle dine kreative ting. Jeg skal lige runde det der op. Ja. Er du glad for det tæppe, du fik? Ja. Det er også ser rigtig dejligt ud. Vil du blive ved at have din seng slået ud, så du altid har sådan en dobbelt seng? Ja. Ja, det er også meget rart. Så er den altid slået om aftenen. Der er mere plads. Men Sofia, det eneste er lidt... Mås, ikke tænk på planten, jeg kan se det. Sådan, Nej, men det var fordi den der stang deroppe, ikke? Hvis den der faldt ned på, den hænger altså kun i én skrue. Skrue? Ja, der var noget med... Den gør den ikke. Altså, stangen, den hænger i tre. Nej, men det var bare noget med at... Fire, faktisk. At stangen skulle have en ekstra skrue. Jeg kan ikke huske, hvad der var fag. Nå. Slap nu af, mand. Ja, ja. Det ser meget godt ud. Og prøv at se, mand. Den er ikke faldet ned i overvis. Nej. Overvis, du har boet her, hvad? En måned eller to, Sofia? Nej, ikke kun en måned eller to. Nej, nu går jeg ned og laver toast til jer. Så synes, det var hyggeligt lige at se Sofias værelse. Men tak, fordi I så med på den her video. Husk at abonnere og give videoen et like. Så ses vi snart igen. Hej hej. Du kan som altid finde dit helt eget Sanneville Family Merch samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget.